I den her video skal I se det vildeste, jeg har set her i Düsseldorf på messen. Furgo Lounge, den kan noget, som jeg aldrig nogensinde har set en bane kan. Det her, det er en game changer. Det, jeg synes, der er mega fedt ved den udvendigt, det er, at den ser så ordinær ud, og det er ikke ment på den dårlige måde. Det er, at den er helt stealth. Jeg har fået lov til i år, når vi får den hjem, at få lavet nogle få ændringer på den, og det kommer I til at se. Jeg vil for eksempel rigtig gerne have den med glasvindue her. Den kommer med glasvindue her og derhen, og det bliver oplukkeligt begge steder, fordi det er en af de ting, der har været med Furgo. Man mangler lidt steder, hvor man kan åbne vinduer. Det har de løst, så nu får vi med oplukkeligt vindue her, og vi får den med oplukkeligt vindue derhen. Og det slutter ikke her. Glasvinduer i bagenden her, de er også blevet oplukkelige nu, så hvis man gerne vil have luft ind her, så åbner man også bare op, men igen i det her stealth look. Dem vi har bestilt, de har som sagt nogle ændringer. En af ændringerne, det er, at den kommer hjem i sort metallic, altså den her grafitgrå, og det vil sige, at vinduet det smelter helt ind i bilen. Jeg glæder mig helt vildt til at se det. Og de her vinduer, som både kommer i forenden og bagenden, og det er altså hele vejen rundt, det vil sige, at det er 4 vinduer, der kan åbnes op på den her måde. De er sådan nogle skydevinduer, man skyder op indenfra. Jeg har snydt lidt og gjort det herfra. Og så kan man egentlig bare skyde dem til siden på den her måde, og så er der åbent derind. Og ikke noget med, at der ikke mangler myggenet. Altså der er mørklægning, og der er myggenet, så man mangler ingenting. Det her, det bliver virkelig fedt. Prøv at forestille jer, at den kommer hjem i sort. Og derfor har vi sat den her sorte Raintex skinne fra Dometic. Det her med, at når det regner, at vandet det regner udenom skydedøren. Og i den skinne, der ligger det, at man lige kan tænde for lyset, og så får man lys herude på dørsiden, eller her på skydedørssiden. Udover det, så kommer den uden markise, så man kommer til at kunne holde alle steder, uden at der er nogen, der tænker, der holder en autocamper. Det her, det er virkelig stealth. Vi kommer til at køre den helt store stylingpakke på den, og det, der kommer til at ske, det er, at de her alufælge, synes jeg ikke er super flot. Så den kommer med de her sorte fælge, som vi har vist tidligere på Furgo. Det bliver virkelig fedt. Herop kommer den også til at blive sort. Der kommer den med de her sorte LED-lygter, som kører sammen med de her fuld LED-lygter, der kommer fra Fiat. Så det bliver også virkelig fedt. Her er jeg ikke så vild med det her, fordi den afslører lidt, at det er en autocamper, der står her. Så den bliver også sort folieret, så den kommer til at blive helt stealth. Vi er ikke slut endnu. Vi fortsætter henad. Den her skinne er jeg ikke vild med. Den er sølv, og når den er på en sort bil, jamen så skæmmer den endnu mere. Så den bliver selvfølgelig også sort folieret, så den bliver en del af camperen. Og vi er ikke slut endnu. Så baglygterne, jamen det er en af de ting, jeg synes, der er lidt ærgerligt ved Fiat, fordi går du tilbage til 2013, jamen jeg tror mere eller mindre det er de samme baglygter. Der kommer den selvfølgelig med de her, som jeg har vist i nogle tidligere videoer, de her fuld LED baglygter. Bremselygten deroppe, den kommer også i fuld LED. Og nummerpladelyset kommer også i fuld LED, så det kommer til at se mega godt ud. En af de ting, jeg elsker ved Furgo, det er, at der er ikke noget, der afslører, at det er en autocamper. Der er ikke nogen klapper på bagsiden, den der toiletklap, man typisk har. Det er inde i bilen, fordi den har det her Clesana-toilet, og det kommer I til at se, når vi kommer ind. Men et af de steder, der en lille smule alligevel gør det lidt skidt, det er det her vandtankstængsel. De siger, det er bedst, at det sidder på udvendig side, men det vi kommer til at gøre, den lille smule, hvor du kan se, der er vandtank, det kommer vi til at skjule, og når den kommer som en sort bil, så kommer man ikke til at lægge mærke til det. De er faktisk gået så vidt, for at man ikke skulle kunne se, det er en autocamper, at de har skjult strømstikket. Og prøv lige at se hernede i motorrummet, der kommer strømstikket simpelthen ud på den her måde, og det er lige så lister ud på den her, og så sidder det herinde. Altså det er da virkelig genialt. Forestil jer, at den her camper, den bliver sort. Så kommer den stadigvæk med de her sorte mærker. Det kommer til at blive mega diskret. Man skal helt tæt på for at se, at det er en Furgo. Og det kan jeg godt lide. Og det slutter ikke her. Når vi kommer om bagpå, så kan I godt se, når det her det bliver sort herom bagpå, jamen så forsvinder håndtaget, glasruderne, de smelter ligesom ind i camperen. Og herop, ligesom her, der bliver det også sort. Så det her sådan meget diskrete reklame, det kan jeg godt lide, og så får de lov til at blive siddende på. En af de ting, Furgo de blev inspireret af, det er VW California, fordi de har en super løsning, hvor du har stolene oppe i døren. De har gjort det på deres egen måde, og det synes jeg er rigtig godt, og det passer mega godt til den indretning i den her camper. Men prøv lige at se her, man åbner op på den her måde, og så vipper vi lige ud. Og så kommer stolene ud på den her måde, og der sidder en i den anden dør også, og det er jo ikke en eller anden dårlig stol eller noget, altså det er en super lækker stol fra Westfield, som man virkelig sidder godt i. Det her, det er mega genialt.
bordet, der er de altså også virkelig blevet inspireret af California, og det gør ikke noget, fordi det er altså også en super løsning. Man gør lige det, at man vipper op på den her måde, sådan her. Og så kan du simpelthen tage bordet ud. Det sidder placeret inde i døren, så det tager ingen plads. Og det er ikke et eller andet sådan dårligt bord. Prøv lige at se, jeg klapper det op på den her måde. Sådan. Sådan. Og så vipper man ud på den her måde. Og nu har vi et rigtig godt bord. Sammen med stolene. Det er virkelig smart. De har også gjort alt for at skjule bruseudtaget her i bagenden. I kan lige åbne op på den her måde. Og så har vi bruseudtag både til koldt og varmt vand. Og når man skal bruge bruseren, så er noget af det, der er vigtigt, det er, at der er noget tryk på. Og ja, selvfølgelig har de også tænkt på det. Når vi åbner op her, prøv at se derinde, der sidder den helt store trykvandspumpe. Så når man tænder for bruseren, så er det ligesom at stå derhjemme. Inden vi går ind i den, så skal I vide lidt omkring isoleringen på den her vane, for det er ikke ligesom alle andre vanes. Den er det, jeg kalder vinter-isoleret. Det betyder, kunne du tænke dig at komme på skiferie i den, jamen så er den ekstremt godt isoleret. Når du ligger og kører på motorvejen med høj hastighed, så den her isolering, som der ligger her, det gør, at det er meget stille inde i bilen, og det gør en kæmpe forskel. Når solen den rammer bilen, og det er typisk et problem, når vi snakker vans, så bliver det ekstremt hurtigt varmt inde i dem. Så den her isolering, den afhjælper altså også, at det hurtigt bliver varmt derinde. Så det er fordel med fordel på. Og det er noget, der hedder Kajflex. Det er noget, der er 3-4 gange bedre isolering, end det man normalvis bruger. Nu har jeg været 30 år i den her branche, og jeg har aldrig set noget, der har overrasket mig så meget, som det her, I kommer til at se nu. Fordi det er ekstremt vildt. Og nu laver jeg lige den hurtige forklaring, så I overhovedet kan forstå, hvad de har gjort. Vi starter herhen foran. Her har vi for det første et bord, hvor man kan sidde og spise 2 personer. Det synes jeg er genialt. Ovenover her har vi et rigtig stort skab med masser af plads. Kommer vi hen i køkkenet, jamen der er skuffer hele vejen ned, skab hele vejen op, altså rigtig, rigtig meget plads. Tager vi modsat, jamen prøv lige at se her, man skal have noget plads til sine sko, plads til sko hele vejen ned her, masser af plads til sko, rigtig meget aflægningsplads, det er virkelig genialt. Skab ovenover, kæmpe køleskab, kompressorkøleskab, jamen man tænker, kan de nu blive ved? Ja, det kan de faktisk. Fordi når vi kommer herind, så har vi et stort klædeskab med hylder. Rigtig fint. Vi har plads til en mikroovn heroppe over, eller ekstra plads airfryer. Vi får et badeværelse herinde med bruskabine. Det kommer I til at se. Og et toilet, der bliver skudt ud herindefra. Det her Clésane-toilet, det kommer I også til at se. Og så tænker man, nu må det næsten stoppe. Nej, det gør det ikke, synes jeg ikke. Fordi her, der får vi en drop-down-seng, der kommer ned, hvor at den er større, end hvad man normalvis ser. Og her kommer så det allermest geniale. Og det er grunden til, at den hedder lounge. Der har de simpelthen lavet en lounge herhen. Herhen kan man sidde 4-5 personer og sidde og slappe af og sidde og nyde udsigten. Eller bare være inde en kold dag og virkelig opholde sig i bilen hele dagen. Og det er virkelig fedt. Og prøv lige at lægge mærke til alt det plads igennem camperen. Det er sindssygt. Jeg kommer til at komme igennem camperen punkt per punkt, og der er mange ting at fortælle. Lad os starte herhenne. Vi kan lige starte med bildelen, bare så I ikke tænker, det her, er det det? Nej, det er det ikke. Den kommer hjem med alt, hvad der overhovedet findes fra Fiat. Det vil sige, at den kommer med Keyless Go, den kommer med den helt store parkeringspakke, 360 graders parkeringspakke, den kommer med 180 heste, den kommer med alle adaptive fartpiloter, dem helt ned til 0, den kommer med automatisk klimaanlæg, altså jeg kan blive ved, elektrisk indklappelige sidespejl, alt hvad der findes, det kommer den med. Og den helt store skærm, der sidder her, og digital instrumentering, det lækreste læderret, ja, den her helt nye, vildt lækre 8-trins automatgearkasse, så den kommer til at køre som en drøm. Så er det på plads. De har også de her, det jeg synes, Domestics, det er helt rigtig mørklæggende. Den her, hvor man kan stoppe den i højden, og så sidde og kigge ud. Og jeg glemte faktisk at sige en. Selvfølgelig digital bakspejl, det kommer den også med. Nu tror jeg har fået det meste med. Men prøv lige at se den her løsning. Altså, når man vender stolene rundt på den her måde, så kan man sidde og spise her, eller sidde og få sin kaffe. Altså, det er genialt det her. Og det bord her er jeg virkelig vild med, fordi det kan man simpelthen skyde ud på den her måde. Sådan her, og rundt. Og man kan også bruge det, når man står i køkkenet. Hvis man skal bruge noget ekstra afsætningsplads, så har man også det her bord. Den får en anden funktion, det kommer vi til at se, når vi kommer længere hen. Men den her løsning, den er mega god. Den bil, der står her, er ikke som den skal være. Og heroppe, der kommer den her rigtig lækre sorte LED-skinne, som kommer til at give lyset ned over kabinen, når man sidder herhen og hygger. Så er der køkkenet. Jamen, jeg
Jeg kan prøve at starte nedefra, fordi det er ret vildt. Jeg havde besøg af en mand i dag inde på messen her, som selv har været med til at lave køkkener. Og han sagde, det her, det er et af de topkøkkenerne rent kvalitetsmæssigt. Og nu snakker vi altså ikke i vans, vi snakker i rigtigt brug. Og det, man kan mærke på det, det er, når man trækker de her skuffer ud. Altså, de er så lækre. Og prøv lige at se her. Nu trækker jeg ud her. Jeg trækker ud her. Jeg trækker ud her. Altså, det kan ikke være meget bedre. Og det fortsætter bare. Altså, udtræk skuff her. Udtræk skuff her. Udtræk skuff her. Og det er ikke noget med, at de kører altså helt ud, så du virkelig kan komme til tingene. Så kommer vi herop til. Det er korian, det her. Så det er jo det her, der virkelig kan holde til noget. Og nu er, at jeg skal prøve at forklare, hvad der kommer til at ske, for det kommer ikke til at se sådan her ud i køkkenet. Det, der sker, det er kogeblus, eller den kogeblodplade, der er her, den forsvinder. Der kommer det til at, når man kommer ind, så kommer det til at ligne en bordplade hele vejen over i korian. Det, der sker så, det er, at vi kan vippe bordpladen op, sådan her, og nedenunder det, der er der en induktionsplade, fordi den har så meget strømpower, så den kan køre hernede. Så det bliver en camper, mere eller mindre helt uden gas, og det bliver mega lækkert. Hvis man så har lyst til en dag at sige, at jeg vil egentlig bare bruge den som kontor, jamen så kan man tage det her induktionsplade, tage ud, og så kan man bruge den til ladestation. Der kan du en computer, de kan have det iPad, du kan have det hele til at ligge hernede. Og når man så siger, nu er vi i weekend, nu skal vi afsted, så sætter man den induktionsplade med 2 kogeplader ned tilbage igen, og så har man det. Vasken, der har de simpelthen sænket vasken ned i bordpladen, og den næste version, der kommer her, der kommer den til at blive helt plan. Der bliver ikke mere den her kant. Så den her plade, den kommer til at blive ligesom en lækker bordplade her. Og den kommer man til at kunne bruge meget igen. Hvis det var et kontor, jamen så kunne man have sin printer til at stå her, eller have nogle papirer til at ligge. Så køkkenet hernede, jamen prøv lige at se, altså det er da virkelig fedt. Det stopper jo ikke her skabsmæssigt. Prøv lige at se det skab her. Altså åbner op, og jeg ved ikke, om I kan se det. Altså der er masser af dybde, og prøv lige at se kvaliteten. Det hele er beklædt herinde. Det er sådan rigtig lækkert. Ovenover køkkenet, men man kan næsten ikke få luft. Prøv lige at se her, hvor man klapper op. Se hængslerne, og igen, når man mærker kvaliteterne, og det hele igen er beklædt herinde. Skabsplads igen, og masser af dybde, så der er virkelig meget plads i den. Lige inden for døren, der kan I se, her har vi et sted, hvor vi kan have nogle blade og nogle magasiner til at stå, eller hvad man nu lige synes. Men prøv lige at se, nu har jeg lige taget mine sko af. Prøv lige at se, skoene, de kan være herinde. Og det samme her nedenunder, der kan skoene også være. Altså, det er mega genialt. Og når vi går opad, jamen så har vi noget afsætningsplads her. Og igen, et rigtig fint skab heroppe med masser af plads. Kompressorkøleskab, altså det her, der kører på 12 volt, og der køler rigtig godt, uanset om man er i Spanien, Italien, og det er 30-35 grader, så køler det her bare. Og det er rigtig godt. 176 liter, separat frostboks. Altså, det er virkelig vildt. Og oveni her, den er lavet til de danske mælk, så du kan virkelig have noget til at stå i den, og med lækkert lys i den. Altså, det er det lækreste køleskab, jeg har set endnu i en camper. Hvis man tænker, jeg kunne godt tænke mig at have en airfryer med, eller jeg kunne godt tænke mig at have en mikroovn med. Prøv lige at se her. Så kører man op, og så har man for eksempel her, der har de sat en mikroovn herinde. Altså igen, masser af plads, og vil man bruge den til noget andet, så gør man bare det. Herinde, der har vi klædeskabet, og det er ikke bare et klædeskab. Altså prøv lige at se, hylder, og herinde har vi bøjletøj. Altså det er også rigtig lækkert. Furgo, de har patenteret deres badeværelse, og det er mega genialt i den her camper. Fordi, prøv lige at se, hvor meget plads vi har her. Her kan man gå omkring hinanden, uden at skal vende rundt eller på noget. Tager vi en delintegreret autocamper, nogle af de allerstørste, de har ikke mere gulvplads end en 6 meter van. Altså, det lyder sådan helt forkert. Det er også derfor, jeg siger, det er en game changer. Fordi det har jeg ikke set før i en camper, der er så kort. Og badeværelset, det er større end de fleste delintegrerede autocamper, og det kommer I til at se, hvordan man løser. Prøv lige at se her. Jeg tager væggen her, vipper rundt på den her måde, og nu er der lukket ind til soveafdelingen. Det er egentlig helt optimalt. Så har vi vasken, hvis man skal stå og vaske sig, den vipper jeg ned. Og så kan jeg stå her og vaske mig med et kæmpe spejl her, og stå og gøre mig klar. Og der er hylder, selvfølgelig, hylder, hele vejen ned, hvor jeg kan have mine toiletsager. Så det er også godt. Og vil jeg have fat i nogle flere toiletsager, jamen prøv lige at se, der har jeg jo det her klædeskab, som jeg lige har vist jer. Det kan jeg komme til alle tingene. Så det er heller ikke sådan helt dårligt. Altså det er virkelig, virkelig godt. Jeg klapper lige den her op igen. Så vil jeg gerne i bad. Jamen, så vipper jeg brusebunden ned. Hvis I ikke har set det i nogle af de tidligere videoer, så er det også lavet i korian, det hele, også vasken, så det er super kvalitet. Ovenover, der har jeg en Max-fan. Den suger alt
fugten ud, eller fordeler luft rundt i camperen, hvis man skal bruge den til det. Og så tager vi bare badeforhænget og kører rundt. Og det med de her blylodder hernede i bunden. Så når den ligger sig rundt i bunden hernede, og her ovenover er den her lidt større, den kommer automatisk ud af, så man står ikke og slåsser med bruseren inde i bruskabinen. Jeg har selv været badet flere gange i sådan en Furgo her, og det fungerer godt i min størrelse, og nummer større kan du også sagtens være herinde. Og det, der er fedt ved det, det er, at når man er færdig, så hernede, der er der varme, så den kommer til at ligge hernede, og så klapper man den op, og så tørrer det hele helt automatisk, uden at der kommer mug eller noget på det her klæde, for det er lavet i sådan et materiale, der tørrer lynhurtigt. Når man så skal på toilet, så har Furgo patenteret den her løsning, og den passer rigtig godt i den her Bicamper. Prøv lige at se her. Vipper op på den her måde, og så kommer det her Clisana toilet elektrisk ud. Så er det her, vender rundt, og så kan man gå på toilet her. Og det er jo det her posetoilet, hvor at man automatisk hele tiden får de her poser, som man bare kan smide i restaffald. Det er en helt separat video for at fortælle omkring det her toilet, men det bruger ingen vand, og man kan komme af med det alle steder. Det er et genialt toilet. Og igen, elektrisk ind, sådan her, så er det væk igen, og så kører man ned. Altså, det er rigtig godt. Der vi så har problemet, det er, at man siger, jeg kunne egentlig også godt tænke mig at få lukket af her, fordi jeg gider jo ikke sidde ind i opholdsafdelingen og gå på i bad eller på toilet eller noget. Det er der en løsning på, fordi prøv lige at se her. Den her, den har fået sådan en skillevæg her, som jeg lige kan klappe op på den her måde. Sådan. Nu er vi næsten der. Og så kører jeg egentlig bare rundt her. Sådan. Nu er det lukket af, og nu har jeg hele badeværelset for mig selv. Og når den skal tilbage igen, jamen så klapper man lige tilbage på den måde, og så er det væk. Og nu kan jeg lige prøve at klappe det hele tilbage igen her. Sådan. Og så er vi helt tilbage til scratch igen, hvor vi har en helt åben camper. Altså, der er ikke ret meget bøvl i det her. Og vil man bare bruge væggen til at lukke af ind til soveværelset, så kan man også det. Bare lige for at vise jer det fra den anden side, så I kan se, hvordan det fungerer. Det er den her væg, jeg kører til siden, som jeg vipper rundt. Her tager jeg døren, vipper ud på den her måde, presser ud, og så kører man over, og så lukker den bare af her. Det er da virkelig let. Her kommer vi jo til det, hvor jeg bliver helt blæst bagover. Man får den her lounge-afdeling. Jeg har haft mange kunder, der har spurgt på det, men jeg synes ikke, der er nogen, der har løst det helt perfekt. Og det her, det er den perfekte løsning. Især med de sidste detaljer. Forestil jer, her har vi vinduer, der kan åbnes. Her har vi vinduer, der kan åbnes. I begge sider får vi simpelthen glasvinduer, der kan åbnes. Så der kommer glas hele vejen rundt. Så det bliver mega fedt at sidde herinde. Det vi kan gøre ud over det, det er, at her på ryggen, der kommer der en høn hele vejen over, så man kan sidde her om aftenen og sidde og slappe af i den her retning, hvis man har lyst til det. Og har man lyst til modsat og vende rundt og så sidde derhen og kigge ud, jamen så kan du tage de her puder og vende rundt, og så kan man sidde den modsatte vej også. Og herhen kan man jo sagtens sidde 4, 5, 6 personer og snakker igen på en van på under 6 meter. Altså det virker helt forkert. Der er noget her, jeg ikke kan lide. Jeg er ikke vild med det bord her. Altså det er klodset, det er grimt, og det kommer ikke til at være der. Der har jeg bestilt den uden. Der kan vi tage bordet ud. Men skinnerne i gulvet har jeg tænkt mig at beholde, fordi der er mulighed for at få en tredje seleplads, hvor man kan sætte en stol her midt i, og så man kan komme op på 3 selepladser. Og det er ikke helt dumt, hvis der er nogen, der ønsker det. Men generelt tror jeg, at det er flest 2 personer, der kommer til at købe den her, fordi det er det, den passer til. Men den bordløsning, der kommer, den I så hen i førerhuset, den her plade, som man kunne skubbe rundt, den kommer til at sidde herhen med 4 beslag. Jeg skal nok lige prøve at vise jer det bagefter, så I lige kan se en idé om, hvordan det bliver. Og der kommer man til at få mere eller mindre det samme bord her, men 2 bordplader, der skyder sammen. Så ja, wow. Bordet, som jeg ønsker at hente, det er noget, der kommer fra bådbranchen og er meget velkendt. Og jeg har også brugt det i nogle camper selv, fordi jeg synes, det er rigtig genialt. Det er et meget simpelt beslag, som er meget stabil, som man sætter nede på kassen her nede i bunden. Og så kan man selv bestemme, hvor bordet skal være. Vi kommer til at sætte 4 beslag. 2 herhen, 2 derhen. Så alt efter, hvordan man synes, man har lyst til at have det, så placerer man bordet, ligesom man ønsker det. Nu prøver jeg lige at vise jer nogle af mulighederne. En af mulighederne, som jeg tænder på, det er, at for eksempel, hvis jeg sidder om aftenen og gerne vil sidde med min computer, jamen i stedet for at sidde med den i skødet, så sætter jeg den på det beslag hernede, og så kan jeg sidde på den her måde, sidde med min computer. Når man så skal være 2, der skal sidde og spise, for eksempel, jamen så vipper man simpelthen bare bordet ud på den her måde, og så er det lige over for hinanden. Og det andet bord, det kan man sætte i forlængelse, så på den her måde, så man får et langt bord. Kunne man bedre tænke sig at sidde 2 og spise over for hinanden,
jamen så sidder man beslagene sidder over for hinanden, så kan vi få en noget bredere bordplade, så man kan sidde med hver sin tallerken og maden midt på. Jeg tror, det bliver rigtig godt på den her måde. Og hvis I lige kigger, jeg har bare lige sat det op, så kan I måske forestille jer, hvordan en rundsidet gruppe vil komme til at virke, når man sidder heroppe ad væggen. Ja, men jeg glæder mig som et lille barn til at se den vogn, hvordan den bliver, ja, når den er helt færdig. Det, jeg synes, der er rigtig smart, det er, hvis du godt kunne tænke dig at have en ekstra person med, jamen så kan man bruge de her skinner nede i gulvet, og der kan vi sætte en stol, og en rigtig god stol. Hvis I har set den video for den, der hedder Furgo Family, jeg har lavet den tidligere, den ligger på YouTube, jamen den stol, den kommer til at blive placeret her, og ved at der er glas hele vejen rundt, så er det lovligt at have en ekstra stol. Det er bare en genial måde at få en ekstra person med på. Og nu kommer vi til sengeløsning, fordi alle vil jo gerne have en god seng, og det her, jamen jeg kan næsten ikke få luft igen, for sengen den kommer elektrisk ned, og det der er fedt, det er, at den kører helt ned. Det er ikke noget med, at den stopper lige ved, at man ikke kan kravle op i sengen. Prøv at se, så langt kører den ned nu her. Og nu kan jeg bare sætte mig op i sengen. Jeg skubber den lige over til siden her. Sådan. Og nu har jeg madrassen heroppe. Og nu kan jeg lægge mig op i sengen. Det, jeg synes, der er meget vildt ved den, det er, at nu har vi en bredde på 1,55. Det kan man ikke se i ret mange autocamper. Der er ikke nogen, der har sådan en stor seng. Så her, der kommer man virkelig til at sove godt. Og så tænkte jeg, kan de finde på mere? Ja, det kan vi. Når jeg hopper ud af sengen igen, så skal I prøve at se her. Jeg har glemt det i næsten alle Furgo-videoer. Det er noget, der er standard på alle Furgoer, for de har jo alle sammen den her seng, der kører elektrisk op og ned. Men prøv lige at se, når vi vipper op her. Prøv lige at se her. Ekstra plads her nedenunder, hvor man kan have tøj til at ligge nedenunder. Hele vejen ind, der går hele vejen ind. Og det er jo bare den her måde, de altid udnytter pladsen på. Altså det her, det er intet mindre end genialt. Camperen, den kommer med en 90 liters dieseltank, og når man skal varme den op, jamen så er det egentlig bare at fylde diesel på tanken, og så sidder det her Webasto dieselfyr. Og styringssystemet, det er helt nyt, og det er meget, meget lækkert. Det er meget let at styre. Når man skal slukke lyset, så trykker man på den her. Når man skal trykke tænde for køleskabet, så trykker man på den her. Altså det hele er simpelt, og det kan jeg rigtig godt lide. Og der kommer den jo med de her 150 watt solceller. Ja, jeg tror faktisk, det er 300 watt solceller, der kommer på den. Og så kommer den med lithiumbatterier, men det er næsten en helt anden video, hvor jeg kommer til at fortælle alt om det. Grunden til, at jeg kalder det her en game changer, det er, at man får mere plads, end man får i de fleste delintegrerede autocamper, og egentlig også helintegrerede autocamper, fordi der er så meget plads i den. Og det er en camper, der kan køres på lille kørekort, altså 3500 kilo totalt. Det, der er smart her, det er, at når vi får den hjem, hvis vi putter en luftundervogn på den, så uden problemer kan vi få den op på 4 ton, når der kommer den her nye regel, som ingen ved, hvornår den kommer. Altså pladsen, ja, farverne, jeg er vild med det hele. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like, og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så vil det betyde rigtig meget for mig, hvis I går ind og abonnerer på min kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart jeg lægger en ny video op. Tak fordi I kiggede med.